helt strukturelt i vores samfund, at der er jo et eller andet helt fucked over, at vi skal møde på arbejde, lige efter man har fået børn. Som nogle af jer er klar over, så blev jeg far for godt og vel 5,5 uges tid siden til min lille søn Max, som jeg har fået sammen med min kæreste Nina, som jeg har været kæreste med i en menneskealder. Der er sikkert nogen af jer, der ikke engang var født endnu, da mig og Nina vi blev kærester, så sindssygt nok. Og vi er ikke engang nogen religiøse eller med en kult eller noget. Vi har bare været kærester for evigt. der kan man sige, at Nina hun måske scorede nedad. Jeg scorede gigantisk opad, men altså, man har jo lov at være heldig en gang imellem. Men i dag skal episoden handle om en update, fordi der sker bare vildt meget i øjeblikket i min forretning. Og der hvor jeg synes, jeg har lyst til at starte i dag, jeg har ikke planlagt en skid. Jeg er håbløst bagud med alt, skal du også lige vide. Jeg er bagud med en podcast lige nu. Og forretningen, jeg vil ikke sige, den sejler, men der kommer mails ind, der kommer Slack ind, der kommer alle mulige ting ind hele tiden, jeg skal forholde mig til, samtidig med, at jeg skal sidde og klippe nogle projekter, jeg skal ud og filme projekter. Altså, det er bare, hold kæft, mand. Men det er jo alt sammen fede ting, fordi det er jo alt sammen ting, som jeg har arbejdet hårdt og intenst på igennem de sidste mange uger og måneder, og nu begynder tingene at flaske sig. Og jeg må bare sige, at alt det hårde arbejde, der er blevet lagt for dagen her i 2024, det skulle kraftedme også gerne føre en eller anden form for vej, fordi at nu, hvor har jeg brugt meget tid på det. Og flere af jer har jo også set de episoder, hvor jeg sådan har fortalt og givet lidt en status PT på vores fælles branche, som vi jo alle sammen færdes rundt i hver eneste dag. Og det er altså... Det er fortsat et hardcore blodbad derude. Altså, der er rigtig, rigtig mange fotografer, tilrettelæggere, VJ's, kært barn har mange navne, som ikke har en skid at lave. Jeg er jo så velsignet, at jeg har jo de her forskellige rullende YouTube-programmer, som jeg jo fast arbejder på, og der er kommet flere ind i butikken her på det seneste, hvilket er jo fantastisk. Men der er bare mange derude, der lider. Og der er simpelthen ikke nok arbejde derude til folk, for at, altså at man sådan kan have en forretning kørende på det. Der er så mange, der lider. Altså, I fatter simpelthen ikke, hvor mange beskeder jeg får fra folk, som siger, hvor skod det er lige nu. Og guderne skal vide, det har da været et rædsomt år for mig også. Altså, det har slet ikke været det år, jeg havde forestillet mig. Og nu står man her. Vi skriver i dag, hvor jeg optager, den 30.6.2024, og jeg er da overhovedet ikke noget i mål med de omsætningsmål og investeringsmål og alle de ting, som jeg ligesom lagde for dagen, da året ligesom gik på held sidste år. Men det skal der jo rodes bod på, og jeg er jo et evigt jubelidiot, er der nogen, der kalder mig, men jeg kalder mig selv for jubeloptimist, fordi jeg tror altid på, at det vender igen. Og jeg har været selvstændig i lige omkring 10 års tid nu, og inden da 4 år som YouTuber, hvor det er jo, fuck man, det er jo næsten 14 år, jeg har lavet det her. Det er jo lige så længe, som jeg har været kæreste med Nina, der har jeg lavet det her. Gud, for sindssygt. Fuck, for vildt. Nå, anyways. Jeg vil sige til dig, der sidder derude, som har været i gang i nogle år, eller måske lige er nystartet, og sådan synes, det hele er en lille smule svært lige nu. Der vil jeg bare sådan sige, for en, som har været i gamet i nogle år, det skal nok vende igen, og det skal nok blive bedre. Der er bare ikke rigtig lige sådan en direkte vej til det. Altså, for mig at se, der har jeg bare arbejdet sindssygt hårdt på at komme videre og få lavet nogle nye deals og alt sådan noget her, men det er jo slet ikke sikkert, at ting bliver sådan noget. Og jeg vil sige, min hitrate på projekter, som jeg har landet i år versus andre år, den er jo altså helt ved siden af. Den er jo helt i kuldkælderen. Det er da totalt nedtur, men det er også bare for sådan at sige, at der er også folk derude, som har masser af erfaring, som lige nu ikke har en skid at lave. Og hvis du er nyopstartet og sidder og synes, det er hårdt, så bare vid, at det er nærmest alle, der lider. Der er en del mennesker, som har en masse at lave i deres butik, og hvad jeg sådan lige hører på vandrørene derude, så er det sådan mere held nogle gange end sådan strategisk sådan know-how. Nogle gange er der bare ting, der dumper ned på et måned, og det skal man jo bare altså tage og bare altså dribble der ud af og få lavet noget mega fedt. Og andre gange, så skal man sgu arbejde lidt hårdt for det. Og der er jo ikke noget galt i nogle af delene, er jo lige vigtigt for mig også at sige.
Men lad os drible videre til noget positivt, fordi at branchen brænder, men det er ikke ens betydning med, at man behøver at have det nederen over det i privaten, for helvede. For jeg kan bare sige, at oh my god, faderskabet kombineret med det selvstændige liv som video man, altså det er, altså det er kraftedme med en fed cocktail. Fordi når jeg har travle måneder, så er jeg ude med min Vito og alt mit udstyr, så er jeg ude og filme, altså jeg vil sige maks 10 dage, så har jeg en travl måned, hvor jeg er ude på jobs. Og der kan jeg hilse at sige, der bliver der altså lavet nogle bassører i butikken, hvilket er fucking awesome. Og i lidt mere stille måneder, der er jeg måske ude sådan 4-5 gange ude at filme. Og i helt skåret måneder, der er jeg måske ude at filme 2 gange på en hel måned. Men hver gang jeg har været ude og lave et job, så er der en masse postproduktion. Og postproduktionen er jo longform content og også en del shortform, som jeg er begyndt at arbejde lidt mere intens på. Og har faktisk set en ret fed sådan, succesrate på de longform projekter, jeg har arbejdet på igennem de seneste par år. Og det er bare fucking fedt. Og der må man bare sådan sige, altså det at være selvstændig her med, at jeg jo praktisk talt jo er meget hjemme, gør jo, at min kæreste Nina og min søn Max jo også har mig sådan i hverdagen. Det er jo ikke sådan med, at jeg står op klokken 6, og så kører jeg på arbejde klokken 7, og så kommer jeg hjem klokken 4. Det gør jeg jo, når jeg skal på job. Men hvis man ikke er afsted 8-4, 5 dage i ugen, jamen, som de fleste jo er, det giver bare en fleksibilitet. Altså, jeg kan bare sådan sige, jeg kan bare virkelig sige, fuck, det er fedt at være far. Altså, og jeg ved godt, at I sådan, synes, jeg måske sådan spirituelt og mentalt har været far, lige siden I startede med at se på min YouTube-kanal, hvis I har set med i mange år. Fuck jer, yeah, by the way. og tak samtidig. Men der har jeg jo nok været far meget ind i hovedet, og fred være med det, og det er jo også fedt nok. Min pointe er bare, at det med, at man selv bestemmer over sin tid, at man selv bestemmer, hvornår man møder ind, udover selvfølgelig, når man er sendt afsted med kameraet på skulderen, det er simpelthen en gave, der bare bliver ved med at give. Fordi det er sådan nu, at Max, han er 5,5 uge, snart 6 uger, hvilket jo er fucking sindssygt, man, der er bare nærmest gået 2 måneder, hvilket det jo er. Gud, hvor er det vildt. Fuck, det er vildt. Det er sådan, at mig og Nina, vi har ham sådan på skift i løbet af dagen, med mindre at når jeg selvfølgelig er på arbejde, så er jeg jo på arbejde. Også når jeg sidder og klipper, så er jeg også sådan, hey, please ikke forstyrre mig, med mindre det er vigtigt. Og hvis der er noget, der er vigtigt, jamen hey, så rejser jeg mig bare fra det. Det er jo ikke vigtigere, end at jeg sidder og klipper noget content for helvede. Så når Nina hun har brug for min hjælp, så går jeg op og hjælper. Og alle de her ting her. Og så er det sådan, at Nina hun har Maxi Boy om natten. Når han skal op og spise og sådan noget der, så er det jo Nina, der ordner det. Jeg kan jo ikke rigtig, selvom jeg vil sige, har arbejdet intens på rødvinspatterne her hen over de seneste par år, så kan jeg desværre hjælpe på den front, enten end at give en flaske. Men der har vi simpelthen lavet den overdådige aftale, at jeg er jo på arbejde, så jeg får lov til at sove. Og så om tidlig om morgenen, når Max han vågner, så står jeg op sammen med Max. Og så går vi ned i mit studie, og så får han noget at spise, og så får jeg noget espresso på min overdådige espresso-maskine. Og så sidder vi hernede i studiet, jeg går i gang med mit arbejde, Max han ligger og hygger. Nogle gange sover han, andre gange skriger han mig ind i hovedet. Og længe leve AirPods, kan jeg helt så sige. Ej, slap af. Og så, så får vi dagen til at gå med det, og så når Nina hun står op, så tager hun ham, og så går de rundt og hygger og laver alt muligt fede ting. Og det er jo fantastisk, ikke? At det er sådan, at det har kunne lade sig gøre i vores lille verden og lille liv. Og der sender jeg da bare lige hurtigt, altså rest in peace til alle fædrene, som skal møde på arbejde 14 dage efter, at deres barn er blevet født. Fordi, altså, to be honest, jeg kan ikke huske, hvad der er sket de første 3 uger af Max's liv. Altså, jeg er glad for, at vi har vores telefoner, så vi har taget billeder og filmet og alt det der. Men det har sådan uden sammenligning været det allerhårdeste i mig og med Ninas liv. Altså, for helvede, mand. Det var sindssygt. Altså, fuck, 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 fuck. Og når jeg sådan tænker på alle dem, som ikke har sådan nogle liv, som vi har, hvor man bare, Nina bare kan gå på barsel et helt år, og jeg kan jo arbejde og passe min egen butik. Dem der sådan skal ud i hamsterhjulet, altså nærmest sekunder efter, sådan føles det.
at barnet er blevet født, og så skal ud og give den gas igen, det synes jeg er crazy. Og det er sådan helt, den ved jeg godt, nu ved jeg godt, nu vi snakker overhovedet ikke om filmmaking nu, men det kan jeg bare sådan sige, sådan helt strukturelt i vores samfund, at der er jo et eller andet helt fucked over, at vi skal møde på arbejde, lige efter man har fået børn. Altså der burde jo bare være en eller anden form for sådan, hvis man har lyst til det, altså barsel i, jeg ved ikke, nu siger jeg bare et år eller et halvt år, hvor man går hjemme, og så man så ligesom kan arbejde lidt sådan on and off, efter at man har fået børn, fordi det virker så sindssygt, at lige efter, at man har fået barn, at man skal ud og jobbe igen. Altså det er så sygt. Når man ikke har den fleksibilitet, som jeg for eksempel har, eller mange af mine andre sådan freelance kollegaer, som også laver noget af det, jeg laver, de kan sådan have, de har mere ro på. Selvfølgelig, man har jo altid økonomi, det er altid en kæmpe stressfaktor, uanset hvor godt det går, fordi jo mere man tjener, mere vil have mere, jo mere grådig bliver man, og finder man nogensinde det der leje, hvor man sådan kan få ro på og slappe af og sådan noget der, det tror jeg sgu egentlig ikke, man gør, for at være helt ærlig, fordi man kan jo altid tjene noget mere, man kan altid tage en opgave mere ind, man kan altid, så ja, der roen, den økonomiske ro, den kommer nok aldrig til sådan at indfinde sig i mig, ligegyldigt hvor mange eller hvor lidt penge jeg tjener. Altså den tror jeg vil være lige stressende for evigt. Men jeg kunne bare sådan ikke forestille mig, at jeg så samtidig med det skulle have et liv, hvor jeg skulle møde ind 8-4 allerede få uger efter, at man har fået sit barn. Det virker helt sygt. En anden update, FX3-update. Jeg har brugt FX3'eren nu på 4-5 jobs, hvor jeg har brugt den som top-down, eller jeg har brugt den som sådan en lidt en underlig vinkel, eller en sidevinkel, eller jeg har brugt den som B-kamera i et interview sammen med mit FX9. Det er simpelthen, hold kæft, det er et fedt kamera. Altså, oh my god. I sådan kontrollerede situationer, interview-situationer, hvor man kan sætte noget fedt lys, så stiller du den bare ved siden af FX9'eren, og så er der selvfølgelig lidt, der skal justeres i posen, men det virker bare. Altså, for helvede, FX3'eren er et fedt kamera. Og jeg må da bare sige, at det har været allerede nu en investering, som har tjent sig hjem 6-7 gange, det kamera der. Altså, det er så genialt, at hvis jeg lige hurtigt skal have et B-kamera med ud, til, lad os sige, at jeg er ude og lave noget rapportage, så har jeg kameraet på skulderen. Så hvis jeg lige hurtigt skal have en B-vinkel, eller lave en total vinkel ind i et eller andet rum, jamen så stiller jeg bare lige FX3'eren op med en 35mm eller 24mm på et stativ. Bum, så kan jeg stå og filme der, så kan jeg rende rundt med mit kamera. Fuck, det er fedt. Altså, det er sådan helt alvorligt. Det er primo. Og jeg ved ikke, om du er klar over det, men FX3'eren og FX6'eren, de får faktisk rullende updates. Og jeg tror faktisk, de kommer til at få, jeg tror deres firmware roadmap vist nok har en 2-3 eller 4 updates endnu, der kommer ud til kameraet, fordi der stadigvæk, hvis der er lidt mere plads inde på harddisken, inde i kameraet, så der kommer til at ske et muligt sindssygt ting med det kamera der, og jeg vil sådan sige, det er jo et FX6, bare i et mirrorless body med ventilation i. Men altså FX6'eren er jo selvfølgelig stadigvæk mit favoritkamera. Og det bliver jeg nødt til selvfølgelig også at sige nogle ting om, fordi FX6'eren, den har jeg nu fået rigget ud og balanceret på min skulder, så den ligger lige så godt som FX9'eren nu. Og jeg kan simpelthen ikke se nogen grund til at bruge FX9'eren mere, når jeg har FX6'eren rigget på den måde, som jeg bruger det. Og for helvede, jeg glæder mig til, at jeg skal ud og skyde nogle dokumentarprojekter og noget rapportage her lidt senere på året. Det bliver så fedt. Og det kommer til at simpelthen at blive FX6 A-kamera all day, every day. Og når den er fuldt rigget ud, så vejer den måske 5-6 kilo. Når mit FX9 er fuldt rigget ud, så vejer det mellem 9 og 11 kilo. Og hvis du render rundt med 9-11 kilo på skulderen en hel dag, altså det er fandme næsten ligegyldigt, om du er bodybuilder, eller professionel atlet, eller hvad end du er, eller rapportagekameramand, det er der ingen, der kan holde til. Altså, så smadrer man sig selv. Så jeg glæder mig så meget til at bare skal ud og rulle igennem på FX6'eren på et rapportageprojekt. Altså, mit FX9, jeg tror næsten, det har 1500-1600 operation hours. Og mit FX3 har måske 400 på nuværende tidspunkt, og jeg glæder mig bare til at bare rack op nogle timer med den her de kommende mange måneder. Altså, det bliver så fedt.
Fordi der kommer jo for helvede nok også på et eller andet tidspunkt en FX 6 Mark 2, eller der kommer en FX 9 Mark 2, eller et eller andet, som der skal, ja, jeg skal stikke mine fedtede fingre ned i. Nu når jeg jo ikke får et Burano. Og kæft, man, du kigger også af. Det er fuld cirkel nu. Nu kommer vi tilbage til for 20 episoder siden, hvor jeg snakker om, at jeg skal have en Burano. Den kalder på mig, den visker mig i øret. Jeg skal bare have en. Jeg skal have en Burano. Altså, nej. Nej til Buranoen. Den er for fed, og jeg har en vlog liggende, og jeg ikke har fået klippet færdig, og stress og ja, og sådan noget. Jeg var nemlig ude at skyde med en Burano, en af mine kammerater, som købte en. En af de rige svin, jeg kender. og den er virkelig fed. Altså, wow, den er fed. Men til det, jeg laver, altså YouTube og TV, det er bare FX6. Det giver ingen mening. Og det giver ingen mening at bruge en 250.000 på et kamera, når jeg har et setup, der hedder FX9, FX6, FX3, FX7, så giver det ikke mening at gå ud og købe et Burano. Det gør det bare ikke. Det gør det ikke. Jeg vil lige sige også en lille podcast-update, fordi som I jo ved, så udkommer episoderne jo her altså næsten altid om mandagen klokken 6 om morgenen. Men her på det seneste, der har jeg simpelthen ikke haft tid til at kunne prioritere og sætte mig ned og research nogle episoder. Fordi jeg plejer altid sådan at skyde 4 episoder på en dag, hvor jeg så sidder og har 4 temaer og er virkelig preppet og forberedt mig og ved, hvad jeg vil snakke om. Og det må jeg bare sådan sige, der kommer nok til at gå lidt tid her på kanalen, hvor episoderne bliver lidt mere sådan all over the place og sådan stream of consciousness fra mit hoved af. Og hvis det er mega lort, så vil jeg nok anbefale, at du ikke ser med her hen over de næste mange uger, fordi nogle uger kommer til at blive planlagt og meget sådan fokuseret på et bestemt emne, og andre uger, som i den her uge her, der bliver det sgu lidt har overgået sig hjerne podcast. Og det håber jeg, I kan leve med. Og hvis det er jo det. Og med det vil jeg egentlig bare sige tak, fordi du har haft overskud til at høre den her Brain Worms podcast, jeg har lavet i dag, som har været i alle mulige retninger, men hey, det er sådan, det er nogle gange, og derfor vil jeg bare sige, have en god uge, god arbejdsløst, og skriv gerne nogle temaer her i kommentarfeltet, hvis du gerne vil have, at jeg snakker om noget inden for filmmaking-branchen, for jeg kan jo dårligt nok huske selv, hvad for nogle episoder, jeg har lavet, så meld gerne ind, og så ses vi bare i næste uge, forhåbentlig, klokken 6 om morgenen.